Sådan bruger du MitID, når du bruger en tablet, men har MitID-appen på din telefon. Brug engangskode. Til dig, der for eksempel har syns- eller bevægehandicap. Gå ind på f.eks. MitID.dk, hvis du vil logge på med MitID her. Tryk på Log på i topmenuen for at logge på. Vent, mens der oprettes forbindelse til MitID. Indtast dit brugerid på siden MitID.dk. Tryk på Fortsæt. Tryk på knappen Åben app på anden enhed på din tablet. Tag din telefon og åben MidiD-appen. Indtast din PIN-kode. Hvis du har valgt at bruge fingeraftryk eller ansigtsgenkendelse, kan du bruge det. Du kan nu læse en vejledning i appen, som fortæller, hvordan du godkender. Tryk herefter på Næst. Du får nu vist en engangskode på din tablet. Tast engangskoden ind i appen på din telefon. Indtast aldrig koder, du har fået oplyst over telefonen eller på anden vis af andre. Tryk på Næste. Du får nu vist den side i appen, hvorfra du kan swipe og godkende. Her skal du altid huske at læse, hvad det er, du er i gang med at godkende i Mit ID-appen, før du swiper. Hvis teksten ikke svarer til det, du ønsker at gøre, eller hvis du ikke selv har i gang sat det, skal du trykke på Afvis. Du kan nu logge på ved at swipe til højre på knappen Godkend på din telefon. Se i appen, at du har godkendt med MidiD. Du er nu logget på med MidiD på midiD.dk. Find mere information på midiD.dk. Godkend med app.